I bogen Mål og formål, didaktiske pejlemærker for daginstitution og skole, der drøftes og diskuteres en række pædagogiske grundbegreber. Grundbegreber som formål og mål, det pædagogiske indhold, det pædagogiske metoder og principper. Og målet er jo vigtigt. Mål er sådan pædagogikkens hvorhen-spørgsmål. Hvilken vej skal vi gå, og hvad skal vi gerne opnå? Altså, målene er en beskrivelse, en fastlæggelse af den viden, de kundskaber, færdigheder, normer, holdninger, værdier, som man ønsker, den kommende generation skal erhverve sig. I undervisningen, i skolen, i det daglige liv, i daginstitutionen. Og der kan blive mange diskussioner med mål, for mål kan gå hen og blive sådan nogle fikspunkter, der gør, at man fører børnene fra punkt A til punkt B. Altså fordi man har et mål, fordi man ved, hvor man vil hen, hvad man ønsker, børn skal tilegne sig af kundskaber og færdigheder osv., så fører man børnene måske for mekanisk, måske for direkte hen til målene. Også i en tid, som vi er i, eller måske har været i, fordi der er en vis opblødning, men vi har været i en tid, hvor der har været meget fastlagte mål, som børnene også blev efterfølgende testet i, om de så havde erhvervet sig de kundskaber og færdigheder, som der var indskrevet i målene. Og det var både daginstitution og skole, som har haft den noget målstyret undervisning, at man rettede hele opmærksomheden på at opnå målene. Så alle sidevejene, alle genvejene, alle omvejene havde man ikke rigtig tid til, fordi man var jo klar over, at børnene blev testet, og man ønskede jo også, at børnene skulle opnå gode testresultater. Det, den tankegang, den målstyring eksisterer fortsat, men der er også en opblødning på vej. Opblødningen har tydeligt set i dagtilbuddet, i daginstitutionen, hvor vi med den nye dagtilbudslov har set en formulering, hvor man bløder lidt op i forhold til fastlagte mål og siger, i stedet for at måle børnenes tilegnelse af kundskaber og færdigheder, så ønsker vi at måle, at evaluere læringsmiljøet. Altså det læringsmiljø, det fysiske læringsmiljø, det æstetiske, det didaktiske læringsmiljø, det ønsker man at kvalificere og få formuleret detaljer på, sådan så at vi beskriver, at vi eksempelvis om det fysiske læringsmiljø ønsker, at det skal rumme nogle af de dimensioner, som ligger i læreplanen for daginstitutionens vedkommende. Og noget af det, der ligger, er for eksempel som en ny dimension, det er science, altså naturvidenskabelige iagttagelser og aktiviteter i dagtilbuddet. Så det fysiske læringsmiljø skal også, foruden en hel masse andet, rumme science-dimensioner. Så formulerer man at sige, jamen der skal være science-hjørner, og der skal være i det ene hjørne, der skal være mikroskoper, der skal være vand, hvor børnene kan lave flyde synkeøvelser. Der skal være lupper, hvor børnene kan, og insekter, som de har indfanget og har i små plastikbokse, som de kan studere. I et andet hjørne, science hjørne, det er et lydhjørne. Der er så lavet forskellige musikinstrumenter, der er lavet forskellige materialer, man kan eksperimentere med lyd, der er stemmegafler osv. Og så vil sådan noget, det fysiske læringsmiljø, vil så tiltrække børnene, så de kommer til at fordybe sig i nogle science-aktiviteter. Nu science, det er blot et eksempel, der er også early literacy, læse, skrive, hjørne osv. Men det formulerer man, og så undersøger man, i hvilket omfang børnene så bruger det fysiske læringsmiljø i overensstemmelse med, eller sådan, som man drømte om. Og i tilfælde af, at det ikke tiltrækker børnene, så må man jo lave om på det fysiske læringsmiljø. Men altså en idé om, at frem for at være stærkt fokuseret på målene og på
testene og på evaluering, om børnene opnår målene, så lægger man mere vægt hen på læringsmiljøet. Og det forekommer mig at være en god bevægelse. Det betyder jo ikke, at man så dropper målene, at man ikke har pædagogiske mål. Det vil man stadigvæk have, men de får ikke den samme overstyrende karakter. Og noget af det samme gør sig gældende i skolen. I skolen er der jo tale om det, vi kalder fællesmål. Og fællesmål har været vældig omfattende i antallet af mål, i antallet af kompetencer, som børn skal tilegne sig. Og det har været så omfattende, at det har taget for meget lærernes tid, at der har været for meget målformuleringer, for meget test og for meget styring mod målen, altså det, vi kalder målstyret undervisning. Og det er ikke, fordi det er forsvundet, men man har jo fra ministeriets side set, at det var blevet for meget. Så taler man nu og har formuleret forenklet fællesmål. Altså, at man stadigvæk har fælles mål, men omfanget af kompetencer osv. er blevet skruet ned, sådan så der altså også bliver plads til pædagogiske handlinger i skolens rum, som ikke kun retter sig mod at opnå de fælles mål. Og det ser jeg som noget positivt. Og den tendens gør sig fortsat gældende, og jeg kunne godt forestille mig, at de pædagogiske kritikker, der har været af formålsrettet undervisning, vil føre til yderligere reducering af de fastlagte mål, og dermed også af det fastlagte pensum, så skolen igen får lov til at blive lidt mere dynamisk. Og nogle af de diskussioner om formålsrettet undervisning, det udfolder jeg i bogen. Og man kan jo sige, at læreren er jo fortsat forpligtet til at arbejde med fællesmål, altså nu med de forenklede fællesmål, men får altså også i bogen lidt hjælp til at arbejde lidt mere dynamisk, og der er også refereret nogle forskningsprojekter, som lærer har deltaget i, som viser nogle veje at gå, så der er et spillerum mellem den formålsorienterede undervisning og så den mere dynamiske undervisning, hvor målene altså også formuleres på baggrund af konteksten, på baggrund af den specifikke situation, børnene er i. Og man kan sige, at det er jo slet ikke nyt, den her diskussion. Tilbage til 1930'erne og 40'erne har John Dewey formuleret det sådan, at et hvert mål, som er formuleret uden for den pædagogiske kontekst, er et rigidt mål. Så igen, der er ikke meget nyt under solen, men det nye er, at vi får diskuteret det ind i den aktuelle pædagogiske kontekst og sammenhæng med de pædagoger og lærere, som gør sig gældende her i det 21. århundrede.